Det er en katastrofe, simpelthen. Nu må vi så kigge på, at det flagskib, som Hirtshals by har haft, flammerne har slugt det hele, og det kommer til at ligge i ruiner. Selve bygningen som sådan, den totalskade, det er der ingen tvivl om. I har ikke kunne slukke ilden? Nej, da vi kom frem, der var der flammer fra en til anden, ind bag ved ruderne her. Jeg tror, man skal opleve en brand, før man ved, hvad det er. Og jeg tror, alle, der har oplevet en, vil se tilbage på det som noget, de aldrig glemmer. Det er jo ligesom Twin Tower i New York. Altså, det er jo så stor en hændelse, så man ved godt, hvor man var hen, hvor man stod hen. Det store spørgsmål hos mange folk er, hvad med klumpfisken? Den ved vi ikke noget om endnu. Den fik han ikke nogen observationer på. Men man kan have sine bekymringer. Jeg hedder Martin Riis, og jeg er akvariemester her på Nordsøen Oceanarium. Vi har haft en rolig dag. Alle var glade. Julen stod for døren. Tit så lukker vi ned 14 dage, 3 uger før jul, så vi kan få renoveret vores udstillinger. Hygge, alt var godt. Kør hjem. Så går jeg jo tuller lidt rundt, og så ringer min telefon kort tid efter, jeg kom hjem. Det er nede for Osnaje. Det er min kollega Henrik, der ringer og siger, der er ild i Osnaje. Jeg kunne slet ikke forstå det telefonopkald, jeg fik der. Jeg troede ikke på det, Henrik han sagde til mig. Vi var lige kørt hjem herfra. Så det var meget uvirkelig opkald at få. Og da jeg så kommer ned ad bakken herover ved tankstationen ude for Tårnby og ned, så kan jeg godt se, at det er da helt vildt. Jeg hedder Arne Harbo, og jeg har været brandmand i 50 år. Nu er jeg tilknyttet brandvæsenet som servicemand. Jeg skal ind og hente noget lampeolie, fordi vi har huset fuld af gæster derhjemme, og det skal være rigtig hyggeligt. Så derfor skal der fakler op ved indgangen, og mens jeg står heroppe, så går min alarm. Og alarmen den går på, at de siger over radioen, at da I lige akvariet i Hirtshals, så tænkte jeg, akvariet, det kan sgu da ikke brænde, det er vand. Men så kommer det jo så med en nøjagtig adresse, at det er Oceanariet. På vejen fra Jørgen til Hirtshals, der har vi jo de der 10-12 minutter at køre i. Der tænker vi lidt på, kan vi vide, hvad det byder på, fordi vi har jo ikke prøvet en brand af den type sådan i nyere tid. Mit navn er Allan Horne, og jeg er brandstationsleder her ved Falk i Hirtshals. Og for 20 år siden, der var jeg røgdykker. Jeg var på det første røgdykkerhold og kigger ind af ruderen, der var her. Og det vi kan se, det ser ud som om der er en lille juledekoration, der står og brænder derinde. Så tænkte jeg, den er vi hurtigt over. Men så blev vi så beordret ind. Og det er her, så vi prøver på at se, om vi kan komme ind igennem døren. Og det var en ståldør, og vi kan ikke komme ind. Så vi får fat i noget værktøj, et kåben og en stor hammer, og begynder at slå lidt på den. Og det lykkedes stadig ikke at komme ind. Og det var måske lidt heldigt, fordi der gik ikke ret lang tid, der kom den røggaseksplosion, og så var der ild overalt. Der kom jo glas. Det væltede jo ned over os. Så vi måtte jo bukke os og holde os sådan lidt, for ikke at blive ramt af glasset. De glas, der kom ned op ovenfra. Det var frygteligt.
Det regnede jo med glas. Ja. Altså, det kan jo slå en mand ihjel. Jeg ved ikke, hvad jeg forestillede mig. Da jeg kom ned ad bakken herover, der kunne jeg jo se ilden i USNAI-bygningen. Masser af tilskuere, der står på voldene her omkring. Brandbiler, brandfolk, der løber rundt dernede, og så vores personale samles her. Folk ved ikke, hvad der foregår. Da vi lander hernede med drejestigen, der bliver vi mødt af en holdleder fra Hirtshals, som fortæller, hvor vi skal placere den. Og det er sådan cirka her, hvor vi står nu. Der har vi jo i den grad ild i Oceanaries vandtank. Flammen den er jo husets længde, og det er 50 meter nok, og så går den måske 25 i luften. Det er jo et helt vildt flammehav, og det er underligt at tænke sig, at med det, man sådan tror, der er inde i huset, der kan gå ild i, at det kan lave så stor en flamme. Situationen den er stadigvæk temmelig uoverskuelig, altså i og med, at vi ikke kan gå ind i bygningen af sikkerhedsmæssige årsager, så har vi ikke det store overblik, men det vi prøver på at gøre nu, lige så snart forholdene bliver til det, det er, at vi prøver at etablere ilt i oceanariet, der bliver koblet til nogle iltbatterier og sat en slange dernede, og så har de fisk, der måtte have en chance for at overleve, de har i hvert fald lidt større chancer. Vi kan ikke gøre andet end håbe det bedste. Som aften natten skrider frem, så begynder der at være ro herovre, og det er vi får lov at komme ind til vores karantæne, som er heroppe bagved. Men altså, vi kan ikke gøre noget. Stimefisk, som er derinde, de kan kun flyttes til et anlæg, der er samme karakter. Det havde vi slet ikke. Det var ikke mulighed. Så vi kunne egentlig bare komme ind og konstatere, at fiskene var døde i karantænen. Det var håbløst træls at se på. Og vi har jo passet på den altid, og nogen var ynglende hejer, og nogen var stimefisk, som har taget overvis at få her ind i akvariet. Så det var den der følelse af fortabt, at det hele det lige pludselig var tabt på gulvet, alt det arbejde, vi har lagt i det. Vores bestand af fisk herinde var unik, og klumpfisken var bare en af dem. Det er jo juvelen i hele den del af centret, og man kan jo godt høre på folk. Så der er jo mange tilskuere dernede også, og de går de jo også voldsomt op i, hvordan med den og med fisken, fordi det er jo tanker om de overlever. Det er jo netop 24 timer, et døgn siden, at branden her på Nordsjømuseet var på sit allerhøjeste. I øjeblikket er der en smule ro på pladsen, og den ro vil vi benytte til en status. Formanden for Nordsjømuseet, Ole Albæk, hvordan ser det ud lige i øjeblikket? Altså, det ser ud, som vi kunne frygte. Det er brændt ned. Der er ikke noget tilbage, der kan bruges. Vi redder sandsynligvis nogle af fiskene i det store center, i det store akvarium, oceanariet. Og klumpfisken har vi ikke set noget til, men den har under ingen omstændigheder mulighed for at overleve. Selve oceanarietanken havde vi ikke adgang til før ugerne efter. Der skulle hele stålkonstruktionen sikres. Men så fik vi faktisk lov at blive hejst ned med en stor mobilkran ude, ned igennem taget, ned til vandspejl, og der begyndte vi at kunne indfange nogle af vores fisk. Sådan! Vi ved intet om fisken overhovedet har en chance for at klare sig, for der er en stor forurening derinde. Der er en gårdhaj, en bighaj. Ja, og en gårdhaj. Det er en lille gårdhaj. Det er en lille, men den er der. Og den røde, det er en knurrhan, en rød knurrhan.
Lad os få dem ind. Ja, vi kører ind med den. Der er faldet så mange ting ned fra overfladen og har ramt vandet. Og selv ret hurtige fisk, de er blevet fanget og blevet fastklemt dernede. Nogle kan vi se ned på de små skråruder, vi har nederst i tanken. Så sådan som klumpfisken plejer at opføre sig, så ville vi have set den for længe siden, hvis den var derinde og var i live endnu. Så den ligger fastklemt et eller andet sted. Det er næsten 100% sikker på. Klumpfisken, det er jo en af de få fisk, som vi har haft så længe, og der opfører sig så specielt, at man ligesom bliver lidt mere glad for den, får lidt forhold til den på en eller anden måde i forhold til de andre fisk, ikke også? Nu er vi oppe på dykkerplatformen. Vi er på kanten af Osnajtanken, som er herude foran os. Den her væg her, det her store ristelfilter herinde, det er bygget i PE-plastik. Og det var noget af det, der virkelig kunne sætte fut i ilden, så det her område, det var fuldstændig udslettet. Vi kunne ikke finde noget genkendeligt. Vi begyndte at finde nogle smeltede dykkerflasker. Det var virkelig uvirkeligt at lede efter ting i det her aske, der var heroppe. Nogle af flaskerne sprang, kunne vi høre om natten. Da vi stod nede foran, der kunne vi høre et skrald efter et skrald efter et skrald heroppe fra. Det var uvirkeligt at træde ind i rummet her første gang. Når man kiggede ned på den store snejerude herovre, jamen så var der en meter vand op ad den. Den plejer at være fyldt op. Vandet derinde, det var fuldstændig askegråt. Hele stålkonstruktionen af taget, den hang ned i akvariet. Der var revner, der rendte vand ud hister her. Og alligevel, så svømmede der lidt levende fisk forbi ruden. Man kunne ane en gang imellem. Det var virkelig mærkeligt at se. Jamen, vi var nede og kigge næste dag. Altså, vores indsats med drejestien slutter jo den samme aften ved midnatstid. Så er det efterslukning, og det har man ikke noget at bruge stigen til. Så vi var nede og kigge næste dag. Og det lignede da en ruin, en total nedsmeltning. Det er utroligt, at det kan gå så, at det kan brænde så meget. Det er lidt overrasket over, må jeg nok sige. Konklusionen for teknikerne, det er den, at det er en selvantændelse, der er sket i de der lindolie-mættede klude og den rundel, men det er arbejdsredskab, man har brugt. Mit navn er Ole Thomsen, og jeg er pensioneret politibetjent. Og i sin tid, der var jeg stationsleder på politistationen i Hirtshals. Man fandt jo frem til, at man havde været ved at oliere gulvet op ovenpå her, hvor vi sidder. Og så er der sket det, at man jo måske ikke har været opmærksom nok på at sikre sig, at der ikke kan ske en selvantændelse. Fordi at de har efterladt nogle dunke med lindolie, tror jeg det var. Men der går så ild i det her dunke, som står ved siden af også, ret hurtigt. Og det jeg så mener at vide, det var, at så løb det her olie ned i konvektoren. Og konvektoren, det var sådan nogle forsænke kasser, hvor radiatoren de lå ned i. Og der løb det så ned og tændte ild i det. Teknisk afdeling, de havde anskaffet sig den samme træolie for at forsøge at lave nogle forsøg, og for at finde ud af, hvordan sådan noget det kunne ske, at der kunne gå ild i kludene sådan relativt hurtigt, men det gør det jo åbenbart. Der var jo en masse sådan noget interesse omkring det der, fordi det var sådan, det er jo sådan ligesom Hirtshals hjerte, ikke også, der lige pludselig blev punkteret der. Så derfor, på den måde var det jo en stor sag. Mit navn er Carl Henrik Laversen. Jeg er direktør på Nordsøen Oceanarium, som ligger i Hirtshals. Branden er ikke nærværende for os i dag i 2023, men det er en del af vores historie. Og det er jo ikke nogen tvivl om, at der er rigtig mange af vores gæster, måske i en lidt ældre generation, som kan huske branden i 2003. Og derfor fylder det meget for vores omverden også. Så derfor respekterer vi den. Men når vi sådan går hernede til hverdag, formidler til vores publikum, laver nye udviklingsplaner, så er branden i 2003 ikke, så betyder det ikke meget for os i dag.
Det er død og ødelæggelse. Det er et godt udtryk for det der. Der er ikke en kvadratmeter inde i tankens bund, hvor der ikke ligger et eller andet skidt, så det er noget, noget savlen at se på. Den ligger derovre i den side, og den er meget rød. Nu kan jeg se, den er sådan helt i opløsning på siderne, men altså, hvis vi får et eller andet række til, Henrik, en net af en slags eller noget, så kan vi godt tage den op nu. En af dykkerne har været i og fået den hver eneste dag i de 3,5 år, den har været. Ja, det er da lidt sørgeligt at se på det der. Det er jo ærgerligt at se det der store øje, som vi kan se, der stadigvæk er intakt på den. Alle de gange, det har kigget efter os i løbet af de 3 år, vi har haft den, når vi er hoppet i vandet for at skulle ned og lave fodring, ikke også? Så det har fulgt os. Det der store øje, fordi den vidste, vi kom med mad, det er da trist at se på, at nu ligger den der som sådan en stor rødden klump. For mig, der var vores bestand af fisk herinde var unik, og klumpfisken var bare en af dem. Selvfølgelig større, og det var en stor fisk, og den var også lidt mere anderledes, men for mig, der er Nordsøen og havet og dyrelivet derude langt mere end en klumpfisk. Det er jo lige så vel en makrel, en rødspætte og en hummer, som en klumpfisk er. Så alle har deres berettelse, alle er lige vigtige i den historie, vi gerne vil fortælle her på stedet. Vi går jo fra at være lidt slukket alle sammen, og det hele er lidt håbløst, til at steppe op, og nu skal vi til at genopbygge og få en ny proces. Det har været opløftende og dejligt. Kan vi løfte nu? Det gør, at vi igen får den publikums succes, som vi havde helt tilbage i 98, da vi åbnede Oceanariet. Stille og roligt, så begyndte det jo at tage form igen, og med sådan en ny væg kom op, og en ny rude kom i, og tanken blev tom, og vi kom ned og kunne gå derned og få det sidste gjort rent. Så begyndte det lige pludselig at gå fremad igen. Stimefiskene, som er herinde, noget af det store arbejde, der er i, det er, at de er meget svære at håndtere. Så de skal håndteres i vand, en fisk ad gangen faktisk. Ingen netberøring. Og derfor skal man bruge, eller vi har gode erfaringer med at bruge et bundgarn. Så vi fik etableret vores helt eget bundgarn i Aalbæk. Så vi var sikre på at have en måde at kunne fange stimefisk sæsonen efter. Interesse og opmærksomhed som protektor er og har været ganske enestående, og vi er meget taknemmelige. Det er dejligt at kunne se de flotte resultat efter den voldsomme brand i slutningen af 2003. Derfor er det mig en stor glæde at være her i dag og kunne genåbne Oceanariet. De, der har været her før, vil se, at udstillingen har ændret karakter. Det er et nyt design. Det er en ny film. I dag ligger der jo en tråler herinde. Fiskeriet har jo udviklet sig, og derfor har vi også nytænkt og udviklet vores udstilling ved at gå fra en lille træfiskekutter til et stort stålskib. Den gamle tank var bestemt gennemført til punkt og prikke, og ændringerne er heller ikke enorme, men vi har fulgt med tiden, synes jeg. Skallen er jo den samme, men jeg synes, det er en nytænkt Oceanariet-tank. Noget af det, der sådan blev bemærket i 2003, det var, at stedet ikke har sprinkleranlæg. Det havde det ikke dengang. Det har vi stadigvæk heller ikke. Men vi har væsentligt mere overvågning, og det gælder på alle områder. Det gælder også på vores overvågningssystemer på f.eks. brand. Så det, på den måde er tingene anderledes i dag. Og det synes jeg, det har vi forbedret. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Det har altid været underligt at være på det akvarie, der brændte, fordi jeg er blevet mødt af mange mennesker, også uden fra Danmark, som har spurgt,
Er det noget med, at der var et akvarie deroppe, der brændte? Jeg tror, det hænger jo sammen med det her med, at hvordan søren kan en spand med vand brænde? Altså, jeg tror, man skal have prøvet det for helt ind til ben at vide, hvor voldsom sådan en brand kan være. Det er voldsomt. Det er det bare. Jamen, der vil altid være nogle brande over tid, som man husker specielt. Og Oceanariet i Hirtshals er jo specielt, så alene af den grund ligger den jo som nogle af de brande, man sagtens kan huske, og også huske, hvor man var hen, hvor man stod hen. Altså, det er jo ligesom Twin Tower i New York. Altså, det er jo så stor en hændelse, så man ved godt, hvad klokken er, hvor man var.